Det var i de dage, at der kom et barn til verden. Et specielt barn, der uden noget had, var født på ny. Det skete den 24. december for mange, mange år siden. Han havde altid frygtet sit storhedsvanvid. Ja, til tider følte han sig udvalgt. Og der var ingen tvivl om, at han skulle leve et liv, der ville blive skabt historier omkring. Han var julemanden. Julemanden fra Palæstina. I dag sætter vi bare skole i Rissenholdet. Heldigvis. Ikke på skal vi nye følge. I dag der sætter vi en skole i Rissenholdet. Ja. Til nisserne. Risse. Og tænk en gang, Risse eller mig med kirsebærsovs. Knaldrød kirsebærsovs. Og helt kridtet, Risse eller mig. Vind og uskyldig. Og så kommer der... Ligesom i lige tid. Ja. Og så kommer der rød kirsebærsovs hen over det. Ja. Nu begynder den palæstinensiske julemand at blive farlig. Det er pludselig, kan den palæstinensiske julemand ikke styre, hvad han siger. Islamister eller ikke julemedister. Han er farlig. Han kan være en terrorist. Sådan en af dem, der springer ud som selvmordsbomber. Ham og raberen, som ikke har badet, kan sagtens være en terrorist, der går rundt om juletræet. Og hvad ligger der dernede i alle de små pakker? Der ligger små bomber, der ligger og snakker. Og et ur, der ligger og tiktakker. Lige om lidt skal træet springes, og julen den skal dø. Og alle små nisser, de bringes. Og alle dem skal ligge i en stor blod sø. Til daglig danser han om juletræet, ligesom os andre. Jingle bell, ringing all the way. Oh, what joy it is to say. Du må have prøvet sådan noget. Står nu lige herovre. Hold kæft, det må jeg anstrenge. Du har prøvet det her 10.000 gange. Det ved jeg ikke. Nej, det plejer med at tjekke, når jeg skal. Må man bare lige indsætte, og så 1, 2, 3, og så kører og så er på. Jamen, velkommen til julestuen. Anden adventsdag. Og vi har den palæstinensiske frihedskæmper, skråstreg julemand. En islamist. Og vi har judæiske julemand. Er det julemanden? Judæiske julemand. Ha? Er det julemanden, der snakker om? Og islamisten, er det sådan? Det er det sådan, du sagde det bare? Hvordan var det, det var? Hvordan vil du sammenbinde Santa Claus med... Islamisten og julemanden. Det hænger ikke sammen, Boris. Han Boris siger, at jeg er islamisten, og du er julemanden. Eller det er omvendt, det ved jeg ikke. Måske det er mig, der er julemanden. Jeg er, det, kan du ikke, hvis du er noget, så jeg er judæisk jødisk. Det, du vil gerne introducere, jeg er jøde. Han har også introduceret, at jeg er palæstinenser. Så ja, er det ikke... så kan vi ikke bare nu, vi selv... Det har vi ikke. Det er der ingen af jer, der har et problem. Men jeg er faktisk dansk også. Er vi begge to? Nej, vi har ikke lige meget mere af vores... Ja. Det går jeg ud fra. Jeg er bare sige, at jeg er født i Odense. Me too. Me too. Me too. Yeah.
Det er et MeToo-øjeblik. Lige pludselig føler han sig fristet. Han kan ikke lade være med lige at grabbe ned på numsen. Det er julefrokost, de har været glade. Allahu Akbar! Ja, så sidder jeg der og prøver at være sjov. Og det er jeg slet ikke, du ikke. Kan du forstå, hvad jeg mener? Jeg lytter. Ja, så er det nemlig det, jeg prøver at være så sjov. Og det er slet ikke sjov. Han havde forklædt sig som Mother Mary. Jesus mor. Hvad er det så, der sker? Der I kommer i går, der er folketælling. I skal til Nazaret og blive talt op. Undskyld, jeg er ikke ved... Der er noget, der misforstår. Hvad sker der? Jeg er ikke Mother Mary. Hvad er det, der sker op til juleaften? Stjernen skinner over en gård. I finder en stald. I kan ligge ind der. Der kommer tre vismænd fra Østerland. Alt er som du ved, men hvordan har du det, altså hvordan ligger du og har det der, når du skal føde? Mig? Er det smertefuldt? Hvad siger du mig? Jeg snakker om, hvordan det var, altså hvordan det blev. Hvad mener du? Jeg forstår ikke, hvad du mener med dig. Du mener ikke, at Jesus blev født på en normal måde? Jo. Det er det, jeg mener, så hvordan... Hvis vi snakker om Maria, så ja, Maria. Hvad tror du selv? Altså? Jamen, jeg prøver at snakke om, jeg prøver for dig til at fortælle mig, jamen, hvordan det rigtigt foregik. Nu spørger jeg dig. Jeg ved, hvad der rigtigt foregik. Nu spørger jeg, hvad tror du selv om? Jeg tror, at der er noget med snakken i det hele taget. At der blev født en fantastisk, et fantastisk menneske. Nu må det her simpelthen være nok. Jeg har fået nok. Jeg gider ikke at lave det her mere. Slet ikke mere. Slet ikke. Men nu har du fået mig tilbage. Brug mig fornuftigt. Du ved, hvor flygtigt alting er. Lige om lidt. Jeg er der terroristerne. Det kan vi sagtens have. Den kan vi sagtens have. Fordi det er helt åben over for, men det er en længere kompleks. Ja, kom nu, vær nu på min side lidt. Der findes nogle rigtige... Jeg prøver undskyld at gøre alt for... Og så skal du bare lige vide en ting i forhold til det. Jeg vil bare lige sige en ting til dig, Adam. Jeg vil bare lige slå en ting fast. Nej, men jeg prøver at være fængslet. Nu vil jeg gerne lige slå en ting fast. Det er, at Jonas sammensætning også kan udvikle sig. Hvad skete der der? Det var ubehageligt, hvis det var muslimske vejen. Muslimerne var ubehageligt. Det var ubehageligt for mig, ja, på grund af, at der var så mange. Det var ubehageligt at jøde, faktisk. Indtil jeg skal det... Hvad hedder det? Giv hurtigt. Men de opdagede hurtigt, du ved, af en eller anden grund, kan man godt sige, men det er jo også tåbeligt sådan noget, men det er jo også et nyt fænomen, det der. Man skal ikke glemme, og det er det, som folk ikke tænker på i dag, at det der konflikt, den der konflikt, der er mellem muslimer og jøder i dag, det er en moderne, ny konflikt, som til lejligheden er blevet opfundet som, at det er en gammel konflikt. Hey, god for dig, det var de kristne, der sparkede jøderne ud af Europa, det var muslimerne, der tog sig imod dem og gav dem hus og gav dem tæpper og gav dem fucking nye sko. Det fortæller man ikke om i historien. Det var tyrkerne, der tog jøderne ind, da de blev sparket ud af Spanien og Portugal, og tog dem ind, og ikke bare tog dem ind. Her er der en fucking lorteflygtningelejr ude i for enden af Valby, hvor jeg skal bo på en lortemark. Nej, de kom blev en del af samfundet, og sultanen tog mange jøder op i sit hof og gjorde dem til ministre og dit og dat. Men det snakker vi ikke om. Men guld, hey, hvorfor lige præcis, du siger guld? Så det der, jeg vil bare sige, jeg vil bare gerne sige, så desværre den der negative oplevelse, du har haft i fængslet, det er totalt... Der var ikke noget mini-oplevelse. Nej, men det er sådan noget, jeg vil bare sige, det repræsenterer ikke det, som egentlig var for særligt... Prøv at fortælle os om den voldtægt, der foregik. Ja. Hvad for en voldtægt? Ja. Hvad var det, der skete der i fængslet? Ja. Vi skal hygge os i... Jeg håber virkelig ikke, du sender... Jeg vil bare lige sige, jeg håber virkelig ikke, du bruger det her på os. Det er virkelig noget fucking lort. Det tror jeg ikke engang, det er faktisk, men... Hvad tror jeg? Altså, men jeg har et stort set fået saletid, men det er det eneste. Jeg vil bare sige, jeg synes måske... I synes ikke, jeg har fået saletid? Nej, jeg vil gerne. Jeg synes, Omar, du er hisse over for mig på en eller anden måde. Undskyld, jeg kan ikke opfatte dig anderledes. Og nu siger jeg, glemmer den her kamera. Er det sådan lidt angst bare, tror du? Nej, jeg kan bare ikke forstå det. Nej, fordi jeg gerne vil have gode... Det virker bare sådan lidt bekymret.
Du holder dig op i luften. Ja, det er jo, det skal ikke. Du skal jo helt ned her. Nej, det behøver du ikke. Du kan da bare eller pege den nedad. Sådan der. Sådan der. Det kan ikke være svært. Kom. Det her. Jeg tætter nu ordsmændighed. Jo, jeg starter her. Det er veldig klippe. Ja, hele tiden. Vi kommer til. Vi kommer. Vi det. Vi det. Okay. Ser jeg godt ud? Jeg ser. Prøv. Du ligner en julemandskab. Ja. Men du peger op i luften igen. Du kan jo gøre sådan der, og så kommer du sådan lidt med. Ja, altså, jeg prøver at forberede mig på, hvad det er, der kan være interessant for seerne derude. Sådan en juleaftensdag. Hvad kunne det være? Er der noget, som du kan bidrage med noget? Jeg tror, vi skal have i den julesdag, hvad hedder det, tema. Vi skal først ud næste gang. Hvad hedder det? Et eller andet juletema. Og det er ligesom, du er ordstyrer. Hvad har du et eller andet? Jamen det kunne for eksempel være at spørge dig, hvad vil du sige, hvis du virkelig mødte julemanden, nu når du møder ham? Kom. Hvis jeg mødte julemanden? Jamen, altså det at du er så heldig at så, være så tæt på en julemand. Hvad er det så du? Hvad tænker? Hey, jeg må bare blive ved med at kigge. Hvad tænker du så når du sådan lige pludselig? Er han stadig skarp, julemanden? Nej, kom, vi kommer, nej, vi skal videre. Du skal bare holde den på mig hele tiden, fordi du glemmer nogle gange måske at julemanden er den absolutte stjerne. Fantastisk historie. Grundet i vores kristne tro. Guddommeligheden manifesteret. Reklamerne afbryder. Afleder. Vildleder. Som frister. Lille Gustav skal have en onklærjagt til 8.000. Selvfølgelig skal han det. Hamsterhjulet er på vej mod afgrunden. Farmor og alle børnene løber ind i hamsterhjulet. Hurtigere og hurtigere. Karriere. Nationaltest. Louis Vuitton. Eksamensræs. Vi skal nå det hele. Julemanden kan ikke nå det hele. Alligevel bløder mit julehjerte for jer. Fordi nu hvor du taler med den der stemme, mm-hmm. så kan jeg ikke huske, om vi har mødtes før. Jeg kan godt forestille mig, så vi har mødtes før. Jeg kan også godt lide dit skæb. Har du nogensinde fået noget Me Too? Skal vi snakke om det? Har du fået noget Me Too? Det er sjovt med det der Me Too, ikke? Fordi de vil gerne have, at mennesker opfører sig ordentligt. Det skal de også. Men skal de vise Paradise Hotel, hvor unge skal slikke og gå i seng med hinanden, så hele verden kan se det, og sexannoncer i avisen, og opskrifter i avisen, hvordan man snyder til sin julefrokost og sådan noget. Hvad synes du om din silikonbryst, eller silikonbryst? Og så samtidig, så skal mændene bare holde sig i ro og holde kæft. Eller Botox-læber. Det hele jo. Det der seksualiserede samfund, ikke? Og så skal man rette ind. Og samtidig skal de muslimske kvinder, de skal tage tørklæderne af, så de kan blive sexsymboler, og mændene skal forholde sig i ro og holde deres kæft. Og man kan sige noget. Det er skizofrent, det her samfund, jeg siger til dig. Skizofrent samfund. Hvad vil du gøre det i dag? Kan du godt tænke dig sådan noget burka? Noget? Ja, forstår du det, jeg siger? Mennesker afseksualiseres. Fint nok, den er jeg med på. Der er for meget sex i samfundet. Men samtidig skal samfundet ikke afseksualiseres. Det skal stadig pumpe dig i hovedet hver eneste dag med 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6. Når man taler om julemanden, skal man huske, at han er en meget aktiv skabning. Han har et mål, han fokuserer på. Et mål, han hvert år prøver at forbedre. Hans vigtigste hjælpere er selvfølgelig rensdyrene. Han har den fineste samling af disse prægtige dyr, der følger ham i tykt og tyndt. De her hemmelige optagelser er fra en jul i fortiden. Man har selvfølgelig prøvet at finde ud af, hvordan han får dem til at flyve.
Julemandens hovedbeskæftigelse er selvfølgelig at opfinde de mange gaver. Og hvilken hjerne skal der ikke til for at regne den ud? Et svimlende antal pakker, der skal ud til milliarderne af forventningsfulde menneskebørn. Der har været tale om, at han doper sig. At han har solgt ud til coke. Han har simpelthen ikke tid til at sove i december. Work, work, work. Arbejde, magt, frej, siger han til sig selv, imens han trisser rundt i sit værksted. Se, det er sådan en by, ikke? Altså, hvor de alle sammen kommer og tager deres del og har deres følger tilhørsforhold til. Og det er måske det, der gør, at det stedet består, kan man så sige. Ikke? Fordi de alle sammen har interesse i det sted der. Lige det der, den gamle bydel. Så det er jo fint nok alt sammen. Og det er jo måske så ironisk nok, det der er grund til, at det står stadigvæk. Jamen det er netop det her, netop et Tempelbjerget, ikke? Du har et Tempelbjerget. Men, så vil jeg så også sige, altså, det, jeg tror også, det ryger snart. Altså. Ja, du tror hvad? Jeg tror også, det ryger snart. Ryger på den, hvad man mener? Undskyld, det må du udtale. Det er Kim Jong-un, han tænker til. Nej, men jeg tænker på, der er jo... Og det er hele verden, der mener, at ryger, eller hvad? Nej, men i hvert fald Jerusalem, den skal nok komme i brand snart, tror jeg. Altså, jeg tror, vi er på vej mod enden, ikke? Altså, nej, men, undskyld mig lige et øjeblik. Prøv at give mig 2 sekunder, Adam. Jeg gør igen. Jamen, okay. Jamen, så tager jeg 3, så. Hvad hedder det? Det, jeg så vil sige, det var, at der er jo nogle... Både inden for jødedom og kristendom og islam, ikke? Der går de alle sammen venter på, at det skal sættes i brand. Altså, du ved, store... Altså, dernede især er der store religiøse grupper, som virkelig dyrker deres religion og lever efter den, og går og venter på, at Jerusalem skal komme i brand, og Messias skal komme tilbage. Til, julemanden? Apropos Jesus og Palæstina. Og julemanden? Julemanden, når man på det tidspunkt, det tror jeg, at han er død på det tidspunkt. For eksempel julemanden, heller ikke med i Star Wars. Han må være, det må være, fordi han er død på det tidspunkt. Hold dig til pointen lige nu, fordi jeg har også gerne have en skud. Det du har også noget at sige. Ja, så, hvad hedder det, så jeg mener bare, når så mange mennesker på går og venter på, at det skal sættes i brand, ikke? Mm-hmm. Så tror jeg også, der kommer brand i det på det tidspunkt. Du ser farlig ud. Det er pludselig julemanden fra Palæstina. Hvad skal det der til? Du ligner en mumitrol. Eller endnu værre, en ninja turtle. Jeg er ikke julemanden fra Palæstina. Julemanden er jo interesseret i at kende til julemænd over hele verdens færden. Hvor finder de søde små børn, som de kan hjælpe. Det er jo noget af det, som der er allervigtigst. Det er at hjælpe vores børn. De små uskyldige væsener. Må jeg lige sige noget, det er så kedeligt, det der. Det er simpelthen så kedeligt til mig. Hvis du ikke kan være en sjovere julemand, så gider jeg sådan. Julen er børnenes tid. Og skal du snakke sådan der under hele programmet? Eller kan du ikke begynde at snakke normalt? Hæ? Jeg spørger bare. Eller skal vi sidde her, og jeg skal følge mig som sådan en klovn, der med i dit lorteprogram? Og du sidder bare der og vrøvler og vrøvler og vrøvler, og du tror selv, du er skide sjov. Faktisk, nu er jeg blevet til en gammel dame. Nu er du blevet til gode gamle. Nu er du ikke nisse mere. Nu er du lige pludselig... Shit. Fuck. Ah, fuck. Hvor er min mobiltelefon? Hvor er min mobiltelefon? Hvad skal jeg gøre? Hvor er min mobiltelefon? Hvor er mit skæg? Hvor er mit skæg? December. Juleaften. Den aften, vi glæder os til hele året. Den måske mest legendariske aften på året. Det
den aften, hvor vi kan huske de store historier. Vi kan huske historien fra Bethlehem. Vi kan huske historien om mig, julemanden. Men er der nogen lighed mellem de historier? Er det så at sige lovligt at tro på mig og nisserne? Det er i hvert fald ikke helt så godkendt som historien fra Bethlehem. Og det er der vel forhåbentlig også en grund til. Glædelig jul. Glædelig jul for julemanden og hans tvillingebror, den anden julemand. Det er mig, Santa Claus. Ja, hvis I har fulgt med det her, så ved I, at det har eksisteret i lang tid. Vores præcise oprindelse kender vi ikke. Ingen gang vores mor kender vi. Se, der er det med det samme, at der bliver min bror dyb. Hvad siger du til? Han et eller andet. Åh nej, hvad kan vores mor have gjort? Er det vores, den samme far, der er til os begge to? Hvad er det? Er vi brødre? Er vi halvbrødre? Hvad tror vi? Elsker vi hinanden? Det er julemænd, det her. Selvfølgelig elsker vi hinanden. Vi er helt vilde. Og I kan se, sådan er det altid. Nogle gange, der har man en bror, som man ikke rigtig kan komme overens med. En, man synes, der er lidt vildere og opfører sig lidt sjovere og smartere. Men man bliver nødt til at få det til at fungere. Og hvis der er et budskab i denne smukke juletid, som jeg er sikker på, at du, min bror, også er enig i, så er det, at det her, det er tilgivelsens tid. Selvfølgelig. Det er den tid på året, hvor vi skal være glade for dem, vi har. Selvfølgelig er jeg det. Jeg elsker dig selvfølgelig også, og jeg tænker på dig i den her juletid. Vi er et produkt af julen, dig og mig. Meget vis. 8, jeres guldalder, omkring 8-1200. Du ved godt, jeres, vores, menneskelighed. Vi er alle sammen muslimerne. Vi er alle sammen mennesker. Hey, giv mig din. Vi er alle sammen mennesker. 800-1200. Det er ikke noget med jer, så jer. Er du klar over før? Vi havde de her besværlige robertal lige før, ikke? Muslimerne laver de første tal, der overhovedet vi bruger i dag i vores talsystem. Der er noget af det, der gjorde ting ekstremt meget lettere, bare at lave forretninger. Ej, jeg bliver så stolt, at du sidder og siger det til. Og så jeg føler lidt, det er også mig, du taler til. Det er dig, jeg taler til. Jamen, jeg bliver sådan lidt stolt nu. Det skal du også være. Anyway, hvad hedder det? Så ja, hvad hedder det? Sådan set, og du har ret i, at helt muslim are the niggers of the world right now. Ligesom Lennon sagde engang, women are the niggers of the world. Ej, jeg vil så sige... Så jeg bliver helt troende, ikke? Jeg har sådan at sige... Men det er jøder også. Der er bare ikke nogen, der tør at sige det. Det vil jeg så gerne sige. Vi er det samme, vi er begge to, vi er fælles. Men I har bare sådan lidt, I har bare sådan lidt mere styrke. Nej, men der får jeg dårligere. I har bare lidt mere besværligt af en jøde. Bortset fra, at du ikke kan gå på Nørrebrogade med en kippa eller kalot, så er det ikke besværligt at være jøde. Undskyld mig, jo, hvis du er uheldig og slår som sikkerhedsvagt ud for synagogen en enkelt. Men nej, det er ret. Jeg er ikke enig. Hvorfor er der stort set ikke nogen, der går med kalot i Danmark? Det er der ikke, fordi det er besværligt. Prøv at fortælle om kippa. Det er ikke besværligt. Derfor, jeg undersøger lige sin ting. Jeg har selv prøvet at gå rundt med en kalot. Jeg skulle prøve det selv. Jeg gik rundt ned på Nørrebrogade, gik rundt ind i byen. Jeg har godt mærket, det var underligt. Jeg gik rundt med en lang sort jakke, lige med 100%. Jeg har også tuden til det. Så hvad hedder det? Sådan kan det også føles. I et filmprojekt? Eller? Jamen, jeg gik bare rundt, tvistede rundt, og så tjekkede det for at tjekke det ud, og der var nogen... Jeg kom med en bemærkning, for der er rigtig mange, der kiggede. Der er rigtig mange, der kiggede, og jeg vil bare lige sige, Adam. Jeg vil bare sige, jeg kan godt forstå, at man ikke gider tage sin kalot på og gå rundt på Nørrebrogade eller grund. Det er sådan, hvis vi var mange, der gjorde det. Jeg kunne forstå, hvis der var mange af jer, der gjorde det. Og I gik fælles front og så jeg og tog kalot. Det gør de på Østerbro. Det vil jeg ønske. Jeg vil sige sådan, når jeg ser en jøde. Rasmus Jarlov, han går og skal gå forrest. Ja, men altså, han er jo ikke engang en jøde. Han er bare en nar. Hvad hedder det? men jeg vil bare lige sige, at hvis jeg var jøde, ikke? Eller, nej, jeg vil sige det på en anden måde. Når jeg ser en jøde på gaden med en kalot og sådan noget sort tøj, tænker jeg sådan noget, cool, mand. Det er sådan noget, jeg... Hvad tænker du, at du har gjort? Jeg synes, at det giver sådan noget internationalt. Du hader de billige fake-lysestager. Billigt guld og glimmer. I gaderne. I butikkerne. På kontorerne. Alle steder. Fake-glimmer. Fake-lykke. Det har ingen skid med jul at gøre. Lige så lidt, som jeg har det. Og så alligevel. Det du sagde før med, for eksempel, jeg har det med ofte, jeg står på Nørrebro station, når jeg kommer fra min sende i øjeblikket.
Og der synes jeg netop, at det der med, at man ser alle mulige folk, du snakkede før, om du godt næsten ville ønske, at der var jøder, der gik rundt med slangekrøller eller bla bla, sammen med, hvad hedder det, sammen med katsygne, hvor det var folk nede på Grimmelsgade, eller hvor det er. Og jeg kan ikke give dig mere ret i det, men altså så, hvad hedder det, men det er jo ikke det folk vil have, åbenbart. Ja, I er sådan multikulturelle, ikke? Nej, men det var tilbage til det, hvad du sagde, at vi var den niggers lige nu, så sagde jeg bare til dig, I er også den niggers. Og det var min pointe. I er også den niggers, fordi I kan ikke gå ud og gøre, som I har lyst til. I er også, og I skal ikke, selvom I sidder på klatten og har det rigtig godt, og folk ikke tør at stå nok og sige ordet jøde i bussen og sådan noget, så er I også den niggers ligesom os. Det er det, I ikke har forstået, at vi er samme fucking båd. Og det er der også mange muslimer, der ikke har forstået. Det er jo ikke særligt, hvad man siger, vi. Ja, det er vi. Husk, det er vi. Netanyahu er ikke vi jøder. Nej, men han er ikke jøde. Han er white supremacy. Han er ikke engang jøde. Han udgiver sig for at være jøde. Han er ikke engang rigtig jøde. Han er russer. Det er en diskussion, du længere kan. Men helt, jeg gælder ret. Han er ikke engang jøde, men det er bare at lade være med at kalde vi. Lad være med at kalde regeringen. Han er russer og jøde. Det, jamen, det er, ej, det er dem, der har den pot her. De er ikke engang religiøse, de har taget sionismen til sig, men ikke jødedom, og lader sig om det jøde. Det er ikke så komplekst. Det er ikke så komplekst. De sidder ikke og læser Toren hver aften. De holder sig ikke til kosher og til Torens lov. De er totalt sekulære og bare taget det jøde. Det er sådan noget, tager selv hylden, hvad de har brug for. Ligesom alle andre. Det er ligesom i Danmark, der er mange partier. Og sionismen kan de godt lide, for så kan de få lov til at tage Palæstina, og så bruger de det, selvom på trods af hele den her historie med Palæstina. Det er et religiøst projekt. Jamen, jeg kan godt forstå, at bosætterne for eksempel, de har en religiøs grund til at tage det. Hvorfor tror du, vi har det bedste? Det bedste, jamen, kender du Haaretz-avisen? Ja, jeg kender den godt. Ja, så ved du godt, hvor rimeligt de er. Det er sådan politik. Jo, de er. Nej. Så er politikken gang. Er det også bare, dem, der prøver at være for helt? Ja, sådan er politikken fordi, gang. Er det mener det? Ved du hvad, jeg ved, det værste? Jeg er faktisk ked af, at du siger vi, når du siger på grund af et eller andet. Er du bare antager på grund af, at ja, det har desværre været en højere koalition i lang tid i Israel, som har nogle religiøse partier. Du er helt ret i, at Netanyahu, han er komplet, det siger han selv, han er helt sekulær, men sådan en situation, det er ikke noget med vi. Lad os korte det her. 20. Nej, men jo, men det er også det. Og så igen vil jeg så sige, bær over med mig i aften, hvis jeg var lidt for nærgående. Det er sådan, der er jo opvældet. Nej, jeg synes, I er gode. Og hvis jeg har fornærmet nogen i aften, så vil I have mig undskyldt. Det mener jeg. Og god jul. Og jeg mener, du ser skide godt ud med det der. Tusind tak. Og jeg mener, jeg elsker dig. Der er slet ikke noget had der. Og det er jeg glad for. High five. Og hvad siger vi så til julemanden? Hvad siger vi til julemanden? Skal han ikke også have et lille kram? Vi elsker vores julemand. Et kibbutzkram. Hvad den? Lang historie. Jeg synes du ikke, det er en dejlig tanke selv at kunne styre sin egen...